lad være. Sådan. Bare fortsæt. Godt. Lidt mere gang i den der. Så kontakt på begge tøjler. Lige ret galoppen en gang igen. 2, 3, 4, 5, 6. Oversøgning over krop. Godt. Hold den indvendige skulder på plads. Så rette lige op. Hold den foran dig. Sådan, rigtig godt, Laura.